der er ingen tvivl om, at min drøm er at blive i første målmand. Altså, det har jeg aldrig lagt skjul på. Det har været mit helt klart langsigtede mål, siden jeg rykkede op. Så det er mit mål på den lange bane. Det er det, jeg vil arbejde 100% for at nå. Hvis vi går helt tilbage, så er FCK været ligesom det første, jeg forbinder med fodbold. Da jeg er helt lille, der den første fodboldkamp, jeg ser, det er med FCK, og jeg bliver hurtigt FCK-fan igennem alle mine unge år der. Hvor jeg er inde sammen med min far og se kampene hver gang i parken. Så som 12 eller 13 år, det kan jeg ikke helt huske, der skiftede jeg så fra Vanløse af over til KB. Og kommer så på førsteholdet, godt nok som anden målmand. Men kommer godt nok på. Og så kæmper jeg mig egentlig op gennem systemet. I mange af årene, der var jeg jo faktisk ikke, jeg var ikke rigtig antaget som et stort talent eller noget som helst overhovedet, men da jeg lige pludselig som U18-spiller, så skete der nogle ting. Jeg fik nye trænere, som var gode til at hjælpe mig på vej. Og så tog jeg et kæmpe skridt udviklingsmæssigt, og hvad kan man sige, overhælder måske lidt nogle af mine konkurrenter på positionen i årgangen. Det er jo hårdt arbejde. Altså, det er det der med, at man skal ligge 100% i det. Man skal ligge sit hjerte i det, hvis man gerne vil nå det. Og det er også uanset, hvor stort et talent du er. Og der er ingen tvivl om, at jeg tror, det har været vigtigt for mig, at det har været to forholdsvis erfarne målmænd, der har været ud over mig, da jeg blev rykket op. Fordi når du kommer op som ung målmand, så kan det godt være, at du kan være god til at redde boldene til træning. Men der er mange ting, som man skal lære, når man går fra ungdomsfodbold til seniorfodbold. Og det er specielt noget af det mentale i det. Altså, der er kæmpe forskel mentalt på at spille ungdomsfodbold og så seniorfodbold. Og det, der er de jo rigtig erfarne, i og med at de har været på banen i mange år, og det har jeg i hvert fald brugt meget tid på at snakke med dem begge to om. Det har de været rigtig gode til at lære fra sig og dele ud af deres erfaringer. Ariel trak mig til side på trænerkontoret, hvor han fortalte mig, at jeg skulle starte kampen mod AGF. Det er jo det, jeg har gået og ventet på, i hvert fald de første fire kampe af den her sæson, at komme ind og spille. Det er jo det, man går og venter på, når man sidder i den position som angriber. Jeg havde glædet mig helt vildt, men jeg må sige, at det var lidt specielt, da jeg kom derind, og kampen skulle til at gå i gang og sådan noget. Parken er jo et specielt sted for mig, fordi det er et sted, jeg er kommet, siden jeg var helt lille, og set FCK igennem mange år. Og det der med selv at stå på banen lige pludselig, og fansen står og synger ens navn og sådan noget, det var sgu, det må sige, det var specielt, altså på den gode måde selvfølgelig, ikke? Så det, der var der lidt sommerfugl i maven, må man sige. Det er jo fantastisk stort for mig, jo. Altså, det er ikke bare, jeg har ikke bare været her. Endnu flere år, end jeg har været her, så at det er her, jeg er, det er fantastisk. Jeg kunne ikke forestille mig at spille et andet sted i Danmark, fordi det er her i FCK, mit hjerte, det brænder.
Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.